Den franske revolution er en betegnelse for en periode med politiske omvæltninger, som fandt sted i Frankrig 1789 til 1799, og som medførte enevældens fald og europæisk konflikt. Oplysningen, filosoferne Montesquieu, Voltaire, Rousseau og Quenet undertrykte enevælden og den rigdom og magt, som enevælden havde. Louis den 16. reform var ubøjelig. Regeringen indkaldte derfor til et generalstand. Revolutionen begyndte først, da bønderne sprængte generalstænderne. Revolutionen blev støttet af Paris' borgere, der stormede Bastien den 14. juli. Borgerne skrev en menneskerettigheders erklæring den 26. august. Frankrigs nye forfatning blev skrevet af Louis den 16. i 1791, og dermed var revolutionen slut. Den 20. juni 1791 flygtede kong Ludvig den 16. og hans hustru Marie Antoinette og deres 4 børn ud af landet for at flygte fra deres husarrest, som folket havde sendt dem i. Deres plan var at flygte til Østrig. Men omkring midnat, da de når til Varennes, bliver de genkendt af nogle borgere. De blev ført tilbage til Paris, og det var her, at folket virkelig mistede tilliden til deres konge, som havde prøvet at flygte fra hans pligt.